Jytte, din første udstilling i København? Ja, og det gælder om at leve op til en vidunderlig sang, vi jo siler sammen for mange år siden. De lyse mennesker, det er glæden her i livet. Og noget af det sværeste, det er faktisk at bevare sin egen glæde over livet og det lyse i livet. Og når jeg begyndte at male for mange år siden om natten for at få ro og det lyse til at blive inde i mit liv, så begyndte jeg på et kursus nede i Roskilde og har været på nogle højskoler for netop at få det lyse. Det er derfor, at billederne gennemgående er lidt lyse og forhåbentlig også kærlige med meget glæde i. Så jeg er helt rystet over, at Helle her, at galleriet ville udstille, og så har jeg jo i mange år haft en legekammerat, og vi taler jo begge to om at holde det positive her i tilværelsen. Og hvad er det positive? Jeg er miljøaktivist. Vi skal helbrede hinanden, og vi skal helbrede mod jord, fordi så kommer glæden og det lyse ind i tilværelsen igen. Det var bare derfor, jeg er taknemmelig for at være her. Dejligt. Tak skal du have.